Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. I sidste uge fik den 37-årige midtbanegeneral Martin Jørgensen forlænget sin kontrakt med yderligere 6 måneder, så den nu løber frem til jul. Og midtbanespilleren er selvfølgelig meget glad for at kunne få et halvt år mere i den hvide trøje. Jeg er glad for, at jeg stadigvæk har lyst til at spille fodbold, og føler også, at jeg har noget at give videre stadigvæk at give til holdet. Så derfor er jeg glad for, at vi fandt en aftale for 6 måneder. Og nu er der sikkert mange, der sidder og tænker over, hvorfor det kun er 6 måneder. Kan du ikke lige prøve at forklare, hvorfor det er det? Jo, det har nok noget med min fysik at gøre, men det var Brian, der gerne vil have 6 måneder. Jeg vil gerne have haft 12, men jeg kan også godt se det fra deres side, at det var ikke mange kampe, jeg spillede før vi nåede maj måned. Så på den måde, så er der også mulighed for, at det ikke bliver den sidste kontrakt. Og netop det der med din fysik, altså hvad kan du gøre for, at du netop her det næste halvår ikke skal være så meget skadet? Kan du overhovedet gøre noget? Ja, nu er græsset jo blevet grønt, og solen skinner, det er lidt varmere i vejret, og jeg har trænet uden problemer siden starten af april, midt april, så det ser fornuftigt ud. Det gælder om, at du ser det rigtigt, og det er jeg sikker på, at vi nok skal kunne gøre den her. Men nu siger du, at du ser det rigtigt. Hvad er det så, du skal gøre anderledes end for eksempel de unge spillere, som render rundt derinde? Ja, jeg skal for eksempel springe over sådan nogle løb, som de har lige nu.